Nu skal vi en tur til Dronningmølle, hvor Maria Severa var den første, der udkom med bøger om krystallers gavnlige virkning på krop og sjæl. Hun arbejder stadig med sine krystaller og bruger nu også akupunktur som redskab på vejen til et bedre liv. Hun har succes med at helbrede folk med problemer lige fra psykisk uligevægt til livstruende sygdomme. Jeg er blevet mere troende af at komme hos Maria. Men det har ikke helt væltet min tro op og ned. Maria har jo fortalt meget om, hun ser engle og engleenergi, og hun bruger også engle til at hele med. Og det har i hvert fald gjort, at jeg tror mere på engle, og de er der. Og jeg kan jo mærke den der energi, at der er noget positiv energi, når Maria siger, at hun healer med engleenergi. Hver eneste sten er forskellig, og den sten, som jeg så lægger på, når der kommer en til krystalhealing, så tuner jeg ind på vedkommende før, og tager også nogle sten frem, nogle krystaller, som jeg intuitivt vælger. Fordi jeg ved, at hvis jeg begynder at sige, men den person sagde, at der var problemer med jobbet, og så må jeg nok hellere tage den her grønne sten, som hedder en aventurin, der giver held i arbejde og kærlighed. Hvis jeg begynder at tænke, så går jeg ind og styrer, og det er vigtigt, at man ligesom overlader det til universet, til det energiflow, der er, fordi det er ikke sikkert, at lige den grønne sten er den sten, der er flaskehalsen i den persons liv lige i øjeblikket. Det kan være, at vedkommende måske har det meget bedre med at være arbejdsløs, hvis man giver sig lov, fordi det handler også om at give lov. Ikke? Det handler om, det at få flow i ens livsenergi, handler jo sådan set om at tillade sig selv at blive tændt, at tillade sig selv at være den, man er dybest set. Altså vi er alle sammen nogle vidunderlige forskellige ædelsten, og vi kan bruges til forskellige ting. Vi kan bruge os selv, lade os bruge. Så jeg gør det intuitivt, fordi jeg ved, at når jeg vælger med hjertet, så er der noget, der er større end mig, en større kraft, kald det Gud eller universet, stenenes, man kan også sige skytsengle, eller der er så mange navne, og det er faktisk ligegyldigt, som mange siger, jamen jeg ved ikke, Niels, som du også interviewede, jamen jeg ved ikke, om jeg tror på krystaller, men jeg kan jo mærke, at der er noget, der virker, ikke? Og krystallerne, uanset hvad, som jeg også tit siger, jamen Gud, eller krystallerne, eller kraften i universet tror på dig. Så hvis du tør, så åbner du dig, og så lader du det flyde, og så tillader du altså at give lov at være tændt. Ikke? Og der har jeg jo det eksempel med den her herlige krystal, som en af mine venner kom med og sagde, den er død, og jeg synes, den har jeg brugt den, og har jeg dit og dat og sådan noget. Og hvis jeg så begyndte at sige, og ja, og bøde, altså så bruger jeg meget mit hjerte og taler med stenene, og det er det, jeg oplever, jeg har gjort lige fra jeg var ganske lille. Det er faktisk at tale. At tale med blomsterne, at tale med naturen, at tale med dyrene. Og når vi taler med det omkring os, og med hjertet, så taler vi jo også med det dybere i os selv, som er vores essens. Ikke? Første gang jeg fik en krystalhealing, den var meget stærk. Da jeg lå på briksen, der blev jeg sådan bumpet tilbage i fostertilstanden, hvor jeg sådan lå og, altså jeg følte, jeg var ved at blive kvalt og kunne ikke få vejret. Og det var en meget stærk oplevelse. Og så bagefter, da jeg kørte hjem i bilen, der fik jeg simpelthen sådan nogle afsindige ja og smerter i halsen. Og da jeg kom hjem, der vågnede jeg om natten, og der havde jeg det simpelthen så fantastisk. Altså ligesom jeg var i Paradisets have. Okay. Og så dagen efter, jamen der havde jeg simpelthen så meget energi, og havde det så godt med mig selv. Fordi jeg beslutter mig til at åbne mig, og det er sådan kodeordet. Altså hvis du vil noget med dig selv,
hvis du vil helbredelse og vil mere med dit liv, jamen så må du åbne dig. Uanset altså det første skridt, et barn tager, det er jo at åbne sig at ville, ikke? Og der begyndte jeg så, jeg kunne mærke sådan et enormt træk, de her ædelstene. Wow, jeg synes bare, de var mega flotte. Inden en krystalhealing, så sørger jeg for at have god plads omkring. Jeg er jo så heldig at bo i den her vidunderlige natur, så jeg går ofte en tur, måske både før og efter krystalhealingen, og koncentrerer energierne. Og så fokuserer jeg på vedkommende intuitivt, vælger nogle krystaller fra, som jeg oplever vil være gode, og dem lægger jeg frem på bordet, når klienten kommer. Og så har jeg lavet noget krystalvand med nogle sten i, og det kan være rosa kvarts eller citrin. Rosa kvarts, den her lyserøde sten, er bare genial, hvis man trænger til ro. Hvis man er nervøs, dumpe en sten, og det kan som også være sådan en stor sten, ned i en kæmpe et glas for eksempel, og så bare drikke det med det samme. Og man vil opleve, at det virker med det samme. Altså, man kan sige, at det er aktiv tro. Man tror på, at det virker, det gør det. Men jeg oplever jo også, at der er nogle energier, der er en udstråling i stenene, som hjælper os. Og så sidder vi lidt og snakker. Det er ikke altid, at vi sidder og samtidig siger jeg til en person, lad os bare gå i gang med det samme. Fordi jeg kan mærke det. Og det er jo så min opgave. Det, man kan sige, det er faktisk min største udfordring. Det er at give slip på, hvordan det skal være sådan, at jeg siger, der kommer en. Vedkommende skal måles med de målepinde der. Jeg gør det, hvis jeg kan mærke, ham her. Og det kan godt være for eksempel sådan en type som Niels. Ham har jeg målt, inden han kommer, fordi han er matematiker, og han kan godt lide at se de målepinde, og se, at de går indad, og han kan forbinde sig med, at det føles rigtigt, fordi han har også været noget i ubalance og stresset og og så kan han se, når han så får en krystal i hånden, eller at han siger en sætning som, så nu giver jeg bare den her vidunderlige hjerne lov til at slappe af. Jeg går ned i min krop og slapper helt af og lader tankerne hvile. Og når han så bare siger den sætning, eller inde i sig selv, jamen, så går målepindene ud og står ligesom vandret. Og det kan han se, og det tiltaler så også ham, altså den person, han er. Ikke? Så det er meget forskelligt, og jeg prøver at lade være at tænke, han eller hun har det sådan. Første gang jeg kom til Maria, oplevede jeg, at man kommer ind i det her rum, man kommer hen og sidder i en stol, og så får man måske en sten i hånden, og vi snakker om de ting, som man måske gerne vil heales for, man vil gerne, der er vigtigt i ens liv lige nu. Så kommer man op og ligger på briksen. Og når man kommer op og ligger på briksen, så ligger man så med nogle sten i hænderne måske. Og så er det, der begynder at ske nogle ting. Det jeg hjælper folk mest med, via det, at jeg gør de ting, jeg gør, og bruger krystallerne, det er at formidle, at vi alle sammen har den gnist af bevidsthed inde i os, vi alle sammen har. Det, der sker, når man ligger på briksen, det kan være forskellige ting, men det er meget, at man mærker de her energistrømme, der kommer igennem en. Der kan komme nogle følelser igennem en, nogle følelser, man måske slet ikke har haft i lang tid. Og man mærker den her stærke energi fra stenene. Men man kan sige, at sådan en healing kan være forbundet med mange slags følelser. Det kan være forbundet med en stor lethed og en stor glæde, men det kan også være forbundet med, at man kommer igennem nogle måske sådan lidt tungere følelser, der sådan ruller igennem. Men ikke noget at være bange for. Blandt andet har Maria en hjælper, som jeg har mødt flere gange. Jeg tror, hun kalder ham for Chang. Og det er som om, når man ligger på briksen, at han sætter en lille nål i. Det har han gjort flere gange i mine fingre. Det er sådan, man mærker sådan lige pludselig det her stik. Og så siger Maria, det er jo Chang, der lige var forbi.
Når Julia og jeg, vi sidder og taler sammen, når hun kommer til krystalterapi, så er det meget sjovt, fordi i modsætning til Niels, der er det både hjerne og hjerte, men Julia og jeg, der er det faktisk mest hjerte til hjerte. Vi kan sidde med tårer i øjnene, fordi vi oplever så stor kærlighedsenergi imellem os. Og det er den kærlighedsenergi, som jeg oplever, når den går igennem, den kan virkelig brage igennem. Det er den, der healer. Altså når man kan give følelserne plads. Ikke? Og der er det, som er udfordringen, det er jo, når de negative følelser kommer, også at give dem lov til at være intense nok. Jeg havde en knude i brystet. Det var ikke noget, der som sådan var blevet undersøgt af læger, men jeg havde en knude i brystet, og jeg var en lille smule utryg ved, hvad det kunne være. Men det, jeg oplevede, da jeg blev healet her hos Maria første gang, det var faktisk, at den knude, den var der bare lige pludselig ikke mere. Det var ikke noget, jeg havde regnet med, eller forventet, eller det var heller ikke derfor, jeg var kommet, men den forsvandt. Det er i høj grad noget, som jeg tager med mig hjem, og det er i høj grad, føler jeg, en proces, der bliver sat i gang, når man har været til en healing hos Maria. Det sætter noget i gang. Nå, men det jeg gør, jeg bruger det ikke kun kartoffeldyrkningen, men i det hele taget i min have bruger jeg meget, og det er så rosakvarts, der jeg lægger. Og der laver jeg et energifelt, og det kan man lægge omkring kartoffelbedet, som jeg har gjort nu her. Men det kan også være i et rum omkring hele huset, eller sengen. Og der lægger jeg så 4 rosakvarts, og det kan være den her størrelse eller mindre, end der er 4 rosakvarts, et i hvert hjørne. Og så en i midten, det vil sige 5 rosakvarts, hvor jeg oplever, at den i midten er ligesom hjertet. Men du kan også forestille dig, at det er en pyramide, og så forestiller jeg mig, at de bliver tændt, og det er sådan en pyramideenergi, og de skaber gode vibrationer, og de små alfer, som jeg oplever er i naturen, de synes det altid, de elsker krystaller. Altså naturen det er ligesom børn elsker krystaller, og børn og dyr og planter. Og for nogle år siden, der havde jeg havde bare sådan en stor agurk. Jeg havde flere 100 agurker i et normalt drivhus, og der havde jeg også rigtig mange. Alle mine rosakvarts, som jeg lige havde fået leveret, de var ude i drivhus. Det var helt utroligt. Men jeg kan meget anbefale det også, hvis man er svært ved at sove. Så er det utrolig godt at skabe sig et energifelt. Rosakvartsen den giver dig følelsen af, at du er elsket, bare fordi du er til. Ikke fordi du siger eller gør et eller andet fantastisk, men bare fordi du er til, og du er dig, ikke? Og det synes jeg, hvis jeg kan formidle det i en krystalhealing, det er jo sådan set det væsentligste. Han havde jo en gammel knæskade, det var jo 17 år gammel knæskade, hvor han fik 5 akupunkturbehandlinger, og så kunne han gå op og ned ad trapperne, og det hjalp. Og der kunne jeg jo se efter den første behandling. Det skal hjælpe efter den første behandling, ellers så kan det være lige meget. Ikke? Men han er den dag i dag, han fri af sin knæskade. Ja. Og så får han så en ubalance. Altså, det er jo ligesom os andre, vi får hele tiden ubalancer og arbejder med os selv. Altså, da vi startede til øreakupunktur hos Maria, så fejlede vi jo ikke noget, men altså jeg fandt ud af, at jeg havde faktisk et knæ, der havde drillet i mange år, som det gav meget smerter, når jeg gik på trapper. Og det kurerede Maria med sin akupunktur. Ikke ved at stikke nål i knæet, men der var nål alle mulige andre steder, og det endte med, at knæet blev helt perfekt. Og jeg har ikke smerter i det mere. Så det har Maria klaret. Og det fungerer også fint, når jeg løber nu. Der har det også tidligere drillet en del. Man siger jo, at alt kan helbredes, hvis det er meningen. Hvis man kan sige, hvis det er Guds vilje, og det er det, der skal ske, ikke? Altså, jeg har tit oplevet, at når jeg har siddet til de der øreakupunkturer, og vi hører alt Marias alternativ musik, at det er meget hyggeligt. Vi får Marias alternativ te, alternativ musik og nåle i ørerne, og jeg har tit oplevet at gå ud af døren med løftet humør og løftet energi. Og det kan godt vare flere dage efter, hvor at det føles bare som en god oplevelse og en god energi bagefter. Om det er så fordi jeg tror på det eller ej, det ved jeg ikke.
Vi var hjemme hos os selv, og Maria var der, og så slog jeg mit knæ noget så forfærdeligt. Og og det gjorde meget, meget ondt, og så tog Maria så sin hånd på, og sagde, lad mig lige holde på det. Og jeg tænkte, nej, nu skal jeg til at have ondt i mit knæ i rigtig lang tid. Og så gik der et stykke tid, og så tog hun så hånden væk, og så var det fuldstændig forsvundet. Der var intet, og jeg har intet mærket siden. Så hun har nogle magiske hænder, det har hun. Okay. Hvad er det, der sker egentlig? Ja, jeg ved det ikke. Altså, jeg kunne jo ikke mærke hendes hånd, men hun sagde også nogle lyde eller et eller andet. Altså, det var jo formentlig sådan en lynhealing. Regnbuen, som jo er et produkt af lyset. Når lyset bliver brudt, så ser man regnbuen, som i sig selv er et fænomen, et mirakel, er baggrunden for ædelstensterapien. Fordi det er lyset. Og det er lyset, der giver liv til for eksempel sådan en krystal som denne her, der bliver skabt i det mørkeste af det mørke, nede i jordens indre. Så det er også den gamle signaturlære, at lige tiltrækker lige. Og det er det, jeg bruger meget, når jeg giver krystalhealing. Og det er ligesom, nu jeg havde nogle unge mennesker, jeg spurgte dem om, hvilken sten er I tiltrukket af? Og der havde jeg så dem her, som mange af dem bruger jeg til min terapi, når jeg arbejder med krystalterapi. Og den sten, som man sådan umiddelbart er tiltrukket af, det kan man sige, det er den sten, der er god for en, fordi at lige tiltrækker lige. Og det vil sige, altså hvorfor virker en krystal så? Jamen krystaller er flydende energi, kan man sige. De består, altså sådan en som denne her, består faktisk af siliciumdioxid, og det består vi også af i kroppen. Vi er fyldt med flydende silicium, og silicium har det, der også er silicium i sådan noget som græsstrå i vores knæ, og det er det, der gør, at vi søger lyset. Og det er jo derfor, at folk egentlig kommer til mig, det er fordi, de godt vil have lys på nogle ting, som de synes, de kan få mere, glæde, mere kærlighed, få åbnet op for nogle indre, man kan sige noget af deres indre ædelstene. Du har en krystal her? Ja. Den går jeg altid med i min lomme. Den fik jeg af Maria for omkring 4 år siden, da hun havde været i Brasilien. Og der var vi ude at spise, og så sagde hun havde købt noget til mig i Brasilien. Og der fik jeg så den her krystal, og så sad jeg med den i en times tid eller noget. Så følte jeg så, at jeg skulle på toilettet, og var så derude, og følte, altså en eller anden forandring skete der med mig. Og så kigger jeg ned i toilettet, og så var der et stort blodbad. Og det har jeg aldrig prøvet før, og jeg blev egentlig ikke bange, men jeg følte, altså bagefter følte jeg, at der skete et eller andet, som var uforklarligt. Efter har der aldrig været noget siden. Den ene gang, og jeg tænkte så på, en uge efter, tænkte jeg, jamen det var jo den krystal formentlig, der har gjort, at jeg fik en eller anden udrenselse. Et eller andet helt utroligt skete, da jeg aldrig har haft det før, og har ikke haft det siden. Åge, han overlevede de 3 måneder og lever jo stadigvæk og er rigtig, rigtig glad. Altså, han var igennem sygehussystemet, men altså, det er jo, jamen nu er det jo 4 år siden. Din mand Åge har også været ude for noget? Ja, det har han. Han fik konstateret også for de der cirka 4 år siden, fik han konstateret en tumor i tarmen. Og der skete så det, at Maria hun ville give ham en healing. Og der havde han så i forvejen været på hospital og blive undersøgt og fået røntgen, eller hvad hedder det, røntgenbilleder og sådan noget, og scanninger. Og så
så lavede Maria den healing. Og der skete så det, at lægerne, da han så kom til lægerne igen, han blev så overført til Vejle sygehus, hvor de så tog en scanning igen, og hvor de så sagde, at det var da utroligt, at den havde ændret sig så meget, og det kunne de slet ikke forstå, lægerne. Og sagde ikke noget før sidst i forløbet, fordi at læger, de tror jo ikke rigtig på den slags. Og så var han i Brasilien også med Maria, og der skete det, at den faktisk blev mindre. Okay. Og det der skete, da Maria healede, det var, at den blev bevægelig og ikke så fast, som den var. Det sagde lægerne i hvert fald, at det var så ændringerne, som de ikke rigtig kunne forstå, der var sket. Det gjorde jo så, at han kunne få den operation, som han så fik med stomi. Og ellers så havde det været måske problematisk at operere ham. Ja. Og i dag er han rask? Fuldstændig. Ja. Han har så stomi nu jo, men han og den er permanent. Men han har lært at leve med den og har det rigtig fint. Men hvorfor skal en krystal kunne gøre sådan noget? Ja. Det kan jeg jo ikke forklare. Altså, og jeg har jo ikke sådan troet på krystaller som sådan inden, men den har også fulgt mig i de der 4,5 år, og jeg føler, at jeg bliver styrket af den. Altså, den styrker mig, fordi jeg har været igennem mange ting inden for de senere år, og der har jeg altså følt, at den har gjort, at jeg er blevet stærk. Jeg har prøvet til Marias øreakupunktur, hvor jeg havde en øreinfektion og havde været svimmel faktisk i nogle uger, at jeg fik stukket de der nåle i ørerne, og så lagde jeg mig til at sove nede i Marias busstopsted nede i haven. Og jeg faldt i søvn, og jeg lå faktisk og sov i 2-3 timer. Og da jeg vågnede op, så var ørepinen og øreinfektionen var pist væk, og jeg havde det rigtig fint, så det forsvandt sådan. Det føltes som et øjeblik, og så forsvandt det. Og det kom ikke igen, selvom vi havde prøvet at slå den der øreinfektion ned med alt muligt antibiotika, men det var Marias nåle, der klarede den. Jeg oplever, altså, at vi kommer igennem forskellige faser i vores liv, og det har jeg jo også gjort. Og hver eneste fase kan give os noget positivt, selvom det kan virke enormt hårdt og enormt negativt, ikke? Som det, jeg var ude for her for 5 år siden, hvor jeg mistede min partner. Vi var flyttet op til Nordsjælland og havde så 7 år sammen, ikke? Og ja, så blev han syg, og i løbet af et halvt år, så skulle han videre. Og selvom at jeg var godt rustet med al den viden, jeg har, og interessen for de her åndelige ting, så var det da et enormt hårdt slag, ikke? Og der vil jeg sige, at det hjælper ufattelig meget at tro på, at der er mere mellem himmel og jord, og der er en form for liv selv i en sten, altså ånden i stenen. Det var den første artikel, der blev skrevet om mig, hvor jeg fortalte lidt om det, jeg oplever, at stenene på et plan er levende, og kan hjælpe os med at få kontakt med de der lidt mørkere skyggesider, det ubehagelige, der også kommer i vores liv, ikke? Og så vi kan forvente til noget positivt. Og det gjorde jeg altså også blandt andet med stenene. Der er nogle sten, som går meget ind på sorg, og dem har jeg selvfølgelig brugt hele vejen igennem, ikke? Stenene gør ikke arbejdet for os. Vi skal jo igennem og føle følelserne. Men bare det, vi begynder at fokusere og sige, jamen, uanset hvad, om jeg har mistet min partner, eller mit barn, eller mit arbejde, som også kan være en kæmpe stor sorg, så vælger jeg glæden, jeg vælger lyset, jeg vælger at gå videre i en retning, som føles godt. Og der synes jeg, der er krystaller jo, bare i det øjeblik, du siger, at jeg vil gøre noget. Altså det er så også psykologien bag. Nogle gange, når jeg holder foredrag, så er der nogen, der kommer hen til mig sammen. Blændende foredrag, men der er jo mere psykologi i det, end der egentlig er sten og krystaller. Jamen det var så den indfaldsvinkel, ikke? Altså jeg tror på det hele, at vi har både brug for det jordnære, og vi har også brug for det mentale, og kunne formulere
det indimellem, og andre gange er det rigtig godt at kunne give slip fuldstændig, og så bare følge energien inden fra hjertet.